Ja. Herovre på venstre side har vi GeoGebra, som er det program, vi bruger til at illustrere de grafer, vi arbejder med. Og som Adam lige har vist, så har vi her den parabel, der hører til funktionen f af x er lig x i anden, som jeg har skrevet herover. Og han har differentieret den. Her på GeoGebra kan vi se, at her har vi punktet A, og når vi trækker i det, så får vi dannet en ny linje via punktet S. Og det er altså den differentierede funktion, den afledte funktion af den parabel, vi har her. Og det Adam fik det til, det var, at f af x er lig x i anden. Det blev så til f mærke af x, sådan der, er lig 2x. Ja. Og ja, det kan vi se her. Så kan vi prøve at lave den samme. Vi kan også se, om det er den rigtige funktion, ved at vi kan tjekke heroppe. Her, hvor jeg peger nu, der har vi skrevet den oprindelige funktion. Og heroppe kan vi skrive det, vi tror er den afledte funktion. Altså df af x er, og vi har besluttet til at være 2x. Og så kommer der en grøn linje. Vi se her. Og hvis vi så flytter på a, så flytter s så også, og så kan vi se, at det er den rigtige funktion, vi har lavet. Vi kan så prøve at tage og differentiere f af x er lig x opløftet i tredje. Så har vi, at f af x lig x opløftet i tredje. Og det går så hen og bliver til, ændrer vi lige på den her, så går vi herop i GeoGebra, op under den overskrift, der hedder frie objekter, op i vinduet, og skriver ikke f af x er lig x i anden, men f af x er lig x i tredje. Og så får vi altså et tredjegrads polynomium her. Og den ser væsentligt anderledes ud. Hvis vi så flytter lidt på den, og hvis vi trækker i A, så kan vi se, at vi får en ny parabel. Og det er altså den parabel, som passer til den afledte funktion af f af x lig x i tredje. Og vi kan se, at det er en andengrads parabel, eller en andengrads polynomium, der bliver afledt. Så vi kan altså konkludere, at f mærke af x, skal jeg have skrevet rigtigt, sådan der, er lig i hvert fald et eller andet opløftet x i anden. Men hvis vi skriver x i anden herop, igen heroppe under frie objekter, sådan der, og så trækker jeg af, så kan vi se, at den grønne linje her ikke matcher med den blå linje, som bliver lavet af S. Så den skal vi have ændret på en eller anden måde. Hvis vi har et andengrads polynomium, så hedder det f af x lig, skal vi se her, ax opløftet i anden plus bx plus c, hvor a det er krumningen, den kan vi ikke rigtig gætte os frem til. B af x, det er hældningen på det sted, hvor den skærer med y-aksen, og der kan vi altså se, at den er 0. Så her har vi 0. Vi har altså ax opløftet i anden plus, og b svarer så til 0 herover. Så vi kan sige plus 0x, så det bliver bare 0. Så plus c, og c det er skæring med y-aksen, som også er hernede i 0. Så vi kan egentlig sige, at vi har bare ax i anden, vi skal finde. Og vi skal finde a på en eller anden måde. Det kan vi så prøve at gætte os frem til. Og det vi er kommet frem til, det er, at vi tager tretallet, som vi opløfter i, og sætter ned foran. Sådan. Flytter vi lige lidt på det. Så burde det nemlig passe. Ja, det passer. Så vi kan se, at den afledte funktion er, vi skal lige skrive det herover. X i tredje bliver f mærke af x er lig 3x i anden. Nu skal vi så prøve at finde en definition for x i opløftet i ende, altså x opløftet i hvilken som helst tal. Gør lige rent bord herover.
Og det kan vi gøre ved, at vi kan kigge på det, vi har set heroppe med x opløftet i anden, hvad det bliver differentieret til. Der kan vi se, at vi har trukket totallet ned foran x'et, så 2 er blevet koefficienten. Nedenunder har vi gjort det samme. Tretallet, som x er opløftet i, er blevet trukket ned foran x'et. Så vi kan sige, at sådan her, f af x lig x i ente bliver differentieret til de andre gange har vi sat n ned foran, så n gange x, og så opløftet i et eller andet. Heroppe kan vi se, at vi har, at x i tredje er blevet opløftet til 3x i anden. Det er altså et tal mindre end heroppe. Potensen er 1 mindre end den oprindelige potens. Så vi kan sige, at vi har den oprindelige potens minus 1, altså n minus 1. Det kan vi så teste herover i GeoGebra. Hvis nu vi siger x opløftet i femte, så får vi sådan her. Og hvis vi så bruger vores formel, så har vi, at hvis f af x er lig x opløftet i femte, og vi så bruger vores formel med der skal stå et mærke der. Der vil lige et mærke af x. Hvis vi så bruger den formel og siger, at vi skal have n gange x, det vil altså sige 5 gange x, 5x opløftet i n minus 1, altså 5 minus 1 er lig 5x opløftet i fjerde. Det prøver vi så at skrive i GeoGebra, herover igen. Jeg skriver 5x opløftet i fjerde. Så får vi den grønne parabel, eller den grønne graf. Så trækker vi af og ser, hvad s danner, og så kan vi se, at det passer. Så den afledte funktion af den oprindelige funktion kan vi altså sige er, hvis det er x opløftet i en potens, x i ente er lig n gange x opløftet i n minus 1.